What up boys, velkommen til endnu en video her på kanalen, hvor vi i dag skal i gang med noget kongerne af Premier League. Og hvis min intro er sådan her, og jeg lyder som en eller anden, der er sådan her, så er det virkelig fordi, det har fandme været en lang dag. Jeg er fandme træt, men altså, you know me, det er kongerne af Premier League, der går man altså lige det ekstra skridt. Jeg kunne have lagt i min seng nu og flækket en Ben & Jerry's og bare set noget tv, og bare tænkt, yes, life's good, men nej. Vi skal kun have Premier League ud. Så I got you, fam. Så derfor, som I kan se på skærmen her, så skal vi møde Liverpool i den næste kamp. Allerede den tredje kamp. Vi har allerede mødt Arsenal i sidste kamp, og så nu har vi Liverpool. Så det er rimelig, rimelig hårdt startprogram. Vi fik altså sejren i sidste episode mod Arsenal, hvor vi så tabte vores åbningskamp til Crystal Palace af alle hold. Så ja, det var ikke så godt. Men vi kan se Liverpool her. De ligger så nummer 12 lige pt. Oh shit. Så de har også tabt en kamp og vundet en kamp måske. Det må da næsten være. Så vil jeg tage et kig her en gang. Og de spillede to uafgjorte. Hold da kæft, okay, så de er teknisk set ubesejret, men ja. Anyways, jeg tror egentlig ikke, der er sådan det helt store sådan transfervindue åbent endnu. Det kan være, der sker lidt lige i det løbet af de sidste par dage her, men for nu, så skal vi først lige have spillet en kamp mod Liverpool. Og i den kamp, der stiller vi op på følgende måde. Selvfølgelig med Mendy på kassen, hvor vi kører Walker. Thiago Silva den her gang er inde at få en kamp. Igen, jeg nævnte også lidt i sidste episode, han var faktisk lidt trist over, at han ikke får så meget spilletid, at han er basically blevet bænket til fordel for AC. Så ja, jeg tænkte, at det var fair nok, at han lige får en kamp her. Det er trods alt også Liverpool, han kan sagtens hamle op med dem. Vi har Rüdiger inden, selvfølgelig Spinazzola, vores nye signing. På midtbanen kører vi Kante, Goretzka, Havertz som altid. Op foran har vi Hazard på kanten, Lukaku inden foran, og ude på højre kanten har vi altså valgt at give en start til Pulisic en gang for at se, hvad han kan. Jeg tænker, vi fortsætter med at prøve på det her legendariske her, for jeg var faktisk sådan relativt godt udfordret i sidste episode mod både Arsenal, men også Crystal Palace, så jeg tænker, det er fint nok, at vi fortsætter på det lige sådan til at starte med her. Så er det Kante, han har overraskende meget plads faktisk. Kan vi få den på det rigtige tidspunkt? Hold da kæft, der kom meget fart i den der. Jeg ved ikke, hvorfor der kom så meget fart i. Hvem har vi her? Eden Hazard dribler lige ind i banen. Ind i feltet. Afslutningen bliver blokeret. Come on. Kante. Ja tak. Fortsætter. Lukaku. 1-1. Mod keeper. Hvad er det for et mål? Vi scorer altså lige til aller sidst i første halvleg. Vi har ikke haft en skid. Der var det den der chance med Hazard før. Og ellers legit, vi har ikke kunne komme til noget som helst. Men det er Liverpool heller ikke. Det har bare været sådan en kamp, der var sådan bølget frem og tilbage. Men der har ikke været nogen chancer overhovedet. Så får vi den altså her. Godt spillet ind til Lukaku. Og afslutningen. Ja, altså. Vi har da heldet med os. Det medgiver jeg da. Nå, men det er jo en lækker pauseføring lige at få her. 1-0 til os ved halvlegen. Og igen, der har virkelig ikke været meget. Jeg glæder faktisk at se boldbesiddelsen, fordi jeg føler, at Liverpool har haft en del, men altså, så er alligevel ikke helt nej, præcis. Altså, der har været de to skud, som I kan se, virkelig ikke meget. Liverpool har haft 0,0 expected goals. Vi har haft 0,7. Så ja, lidt en kedelig kamp, men det skal der også være plads til en gang imellem. Jeg tror ikke engang, jeg har noget behov for at lave nogle udskiftninger faktisk, så lad os bare fortsætte. Jens Bak til Liverpool efter 50 minutter. James Milner ud at tage det. Den ligger ikke helt dumt, den ligger virkelig ikke dumt, men de må diske op med en okay redning. Han skal tage den selvfølgelig, men alligevel bliver sat lidt på prøve der. Ah, fuck. Et godt spil. Rigtig godt spil af Liverpool, ja. Pissers. Åh, for helvede. Det er lidt for let et mål at give væk det der. James Milner udligner altså til 1-1. Og jeg ved ikke helt, om jeg gør noget forkert der faktisk. Fordi jeg måske skulle gå ud og presse boldholderen Roberto Firmino. Jeg skulle måske gå ud til ham. Ja, for jeg giver ham egentlig bare tid til at slå indlægget. Jeg ved, jeg blev sådan lidt i tvivl, om jeg skulle prøve sådan at komme på tværs. Eller jeg skulle bare løbe til ham. Goddammit. Nå, men så synes jeg jo, at det giver rigtig god mening med lige at få lavet nogle udskiftninger. Så lad os først og fremmest se, vi kunne gøre sådan noget som for eksempel at smide en Timo Werner ind. Og det er faktisk, vi smider ham på toppen. Ved du hvad, det tror jeg faktisk, vi gør i stedet for, hvis vi sætter Timo Werner op på toppen. Vi fortsætter med Pulisic herude på kanten, og så bliver det en Mason Mount i stedet for Havertz lige sådan til at starte med i hvert fald. Det er godt lavet. Godt lavet, Timo. Ind til højre skøjten. Afslutningen derfra. Kom igen. Okay, vi får de hjørnespark efterfølgende. Eden Hazard. Den kunne faktisk ikke ligge helt dumt der. Til Goretzka ved forreste stolpe. Kommer næsten op til den. Vi har den endnu. Eden Hazard vender rundt. Det er godt lavet. Ind der. Hvem har vi? Jeg ved ikke om det er Spinazzola.
Er det Spinazzola? Det er Kyle Walker af alle spillere. Let's fucking go, vi gør det til 2-1. Jeg skulle faktisk, altså jeg prøvede faktisk at ramme, det er Werner, jeg prøvede faktisk at ramme Werner, der lå ind ved forreste der, men den ender i stedet for, det, altså, det er faktisk en god detalje, han skal flugte midt air med sit svage ben, og vinklen er heller ikke sådan, den er ret spids, den vinkel der. Det er fandme en lækker detalje, og vi er tilbage i front. Ja, og så ser vi ham. Nøj, hvor var han fri, hvis vi havde kunne få den igennem, men nu kan Liverpool til gengæld køre. God plads her. Ja, vi skal op på ham, vi skal op på ham. Puh, ja, de får afslutningen afsted. Jeg tror faktisk lige, at de vil lave en udskiftning, nu vi er i gang her. Så spørgsmålet er bare, hvad? Sådan, fordi Spinazzola er rimelig træt, men det kunne også være sådan en som... Det kunne også være sådan en som Kovacic, vi måske smider ind i stedet for sådan til lige. Han er sådan en god spiller, der lige kan hjælpe lidt med at få os igennem det sidste, i stedet for Goretzka der. Åh, det her, det er noget lort. 87 minutter spillet, det giver mig PTSD til den kamp mod Crystal Palace, hvor de også scorede lige til sidst. De får den clearet i første omgang. Kan være noget? Nej, kan nok ikke komme først på den der. Okay, så langt så godt. Det er en god bold. Det er en god bold. Og det er endnu bedre bold, det der. Den der, skal vi komme først på, det gør vi ikke. Fuck. Liverpool scorer til 2-2 i aller sidste minut. Åh, jeg fucking brækker mig, altså. Det er jo wishy. Altså, selv i FIFA. Der gør, manden, han er bare clutch. Selv i FIFA, bare gør han det sgu. Hold nu kæft, mand. Det, der er irriterende ved det, det er, at jeg ved udmærket godt, hvad de vil gøre, men jeg kigger. Altså, Spinazzola, hvad er det, Kyle Walker? Ja, det er Kyle Walker, der scorer til 2-1, og nu er det altså ham, der fucker op. Altså, manden tager et skridt tilbage, og du kan bare se hele vejen igennem, at den der bold, den havner lige i skallen på Origi, og den der, den hætter han altså ind. Så 2-2 står den nu. Måske vi håber ikke lige smide det hele. Måske vi lige kan nå en sidste chance. Jeg ved ikke, hvor lang tid der spillede det. Pisse, jeg ikke kan se det faktisk. Come on. Hvad var det for et træk? Goddammit. Og så bliver der nok bare fløjtet af her. Eller hvad? Oh my god. Overvej lige, hvis vi havde fået den der bold til sidst. Hold kæft, man. Oh well. Jeg skulle lige så sige, at vi taber. Det gør vi ikke engang, men det føles bare som et nederlag, den måde, vi smider det på. Det var altså en god kamp. Jeg synes, det var meget lige. Altså, det var ikke et hold, der havde et overtag, men det var mere, fordi der var ikke rigtig nogen hold, der havde chancer ud over det mål, vi scorede. Så ja, bare nederen. Nederen, at vi får en to gange og smider føring to gange, og så en dag oven i købet lige 90-20. Så ja, det er, hvad det er. 2-2 på Anfield mod Liverpool. Det er bestemt ikke noget dårligt resultat. Og med det, så har vi 10 timer tilbage af transfervinduet nu. Og jeg har det sådan, at jeg kigger på holdet. Og jeg synes egentlig, det er sådan rimelig fint. Sådan alt taget betragtning. Altså, vi har fået hentet lidt nye spillere ind, både til angrebet i form af Hazard, nye forsvarsspillere i form af Spinazzola, Kyle Walker, nye midtbanespillere også i form af Goretzka. Det eneste, der irriterer mig lidt, det er, at vi ikke har fået solgt Hakim Ziyech endnu. For jeg vil rigtig gerne have sådan en ny højrekant, men ja, er det måske nødvendigt alligevel, fordi vi har både Pulisic og Werner. Jeg synes alligevel bare, at jeg godt kunne bruge en ny en, men lad os se, hvad der sker. Vi har simpelthen modtaget bud på N'Golo Kanté fra Manchester United, og jeg har sådan, United kunne jeg frist med Hakim Ziyech. Nej, nok ikke. Okay, fint nok. Men altså, det er fristende, fordi det er 130 mil. Altså overvej de sygeste spillere, vi kunne købe på 130 mil, men på den anden side, så sådan, at altså, jeg sælger ikke N'Golo Kanté, det kommer ikke til at ske. Sorry to say, og specielt ikke til en rival. Jesus Christ, der er også klubber, der er virkelig interesseret i at lege med Langsar. Det er sådan de fjerde og femte tilbud, vi har fået nu omkring et lege. Man kan sige, at jeg har jo selvfølgelig også sat dem på lånelisten, men det er alligevel bare så mange klubber, også bare fordi sådan alle andre gange er forhandlingerne brudt sammen. Så nu prøver vi at låne igen. Hoffenheim har tilbudt 2 år, jamen det accepterer vi. Og hvad havde vi ellers? Wolfsburg har til... Vent, hvad? Hvorfor kan jeg ikke gøre noget her? Men jeg kan ikke... Men er jeg? Se, det er fordi, de vil nemlig tilbyde leje med købsoption igen. Jeg er kun interesseret i et lån. That's it. Kan vi gøre det sådan? Super fint. Ja tak. Hoffenheim er altså noget til enighed med Banaksvar, hans agent. 2-årig låneaftale. Endelig kommer med. Ikke at det gør så meget, men det er alligevel bare sådan, rart nok, at... Ja, nu er det som styr på det, så kan han få noget spilletid, så skal jeg ikke deal med, at han sikkert er usikker over ikke at spille. Så ja, anyways, Atletico har budt. Hold da kæft, man. 62 mil på Mason Mount. Det er mange penge. Men ja, it's gonna be a no. Og så havde vi også et bud på Rüdiger. Latium.
det vil sige, Lazio har budt 30,5 mil. Men altså, igen, nej, han er alt for vigtig. Men der er lidt rift om vores spillere nu, okay? Jeg kan ikke huske, om jeg faktisk havde sat Mason Mount på. Havde jeg virkelig sat Mason Mount på vores transferliste? Det er overraskende meget, hvis jeg har gjort det, men siden folk blev med at byde, så må jeg have gjort det. Skal vi lige se en gang her, hvis vi lige går ned, hvor der finder Mason Mount? Jeg er også interesseret i mig ud af at sætte Hakim Ziyech på, for der er ikke nogen, der byder på ham. Der er ikke nogen, der byder på ham. Mason Mount, jeg har simpelthen sat ham transferliste. Hvorfor fanden har jeg egentlig gjort det? Hvorfor har jeg egentlig gjort det? Det er faktisk, måske er det bare fordi, jeg tænkte, at jeg ville undersøge det lidt. Okay, anyways, Pulisic åbenbart også på transferlisten. Der er ikke nogen, der byder på ham. Fuck sake. Nå, anyway, jeg tror også bare, jeg satte den på, bare for at se. Altså, det var mere, ikke fordi jeg havde tænkt mig at sælge alle sammen, men bare fordi, så kunne jeg ligesom sådan, jeg kunne sådan, I ved, tage det som det kom, se, hvem der kom et bud på, så måtte jeg ligesom sådan selv tage stilling til, hvem jeg ville af med, hvem jeg ikke ville af med. Men anyways, vi er 4 timer tilbage af transfervinduet her, og ja, det er rimelig dødt. Det er rimelig dødt, fordi der er bare ingen bud overhovedet, og Malangsar, nå, de er simpelthen brudt sammen, men det er jo også fint nok, fordi så vidt jeg ved, så er vi nødt til enighed med Hoffenheim anyways. Men igen, endnu en gang forhandlingerne brød sammen med Malangsar. Jeg ved ikke, hvad fanden der er galt med ham, men han vil jo bare ikke skifte til nogen som helst klubber. Og igen, der er 2 timer tilbage nu. Altså, det skal være lige nu, der skal ske noget, hvis det er. Nej. 1 time tilbage. Meget, meget sådan antiklimatisk transfervindue, eller hvad? Ja, okay. Der er ikke nogen, der vil have Ziyech. Hallo? Nej. Okay, det er fint nok. Så må han jo bare leve med ikke få noget spilletid. Jeg kunne også godt prøve at bruge ham som offensive midt. Det gør jeg sådan set også i sidste sæson. Der fungerede det faktisk fint nok. Det tænker jeg sikkert også, han kan spille. Men anyways, Kovacic, jamen igen, ain't gonna happen. Så med det, altså, jeg har 1 time tilbage nu. Igen, det er meget antiklimatisk. Men jeg kan ikke se, hvem jeg finder skulle hente. Mest af alt, så kan jeg ikke se, hvem jeg skulle hente, fordi, altså, vi har ikke nogen penge. Men det er en helt anden snak. Men i hvert fald officielt tryk og fortsæt. Hvis der ikke kommer noget her til sidst, jamen så slutter det her. Der kom et eller andet. Der kom simpelthen et bud på Thiago Silva. PSG vil simpelthen. Så PSG lader ham gå på en altså, fordi de ikke kunne forlænge med ham, så har de lader ham gå på en fri transfer sidste sæson. Og så tænker de, lad os betale 9,5 millioner for hende tilbage igen. Altså, er de fucking åndssvage? For fuck's sake. Okay, anyways, vi kan se, ja, det her, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Så ja, det var transfervinduet. Yay! Anyways, vi har altså den næste kamp i den her episode. Vi skal møde Aston Villa, som har, de ligger nummer 1. Stimmel, hvordan er alle deres kamp? Oh shit. Ja. Det tror jeg sgu, de har. Det har de fandme også. Oh my god. Nå, det skal nok blive super interessant, det her. Jeg tænker, at vi i den her kamp kører med Mendy på kassen, Walker, AC, Rüdiger og Spinazzola ned i forsvaret. Så det er, som det plejer at være. Kanté, Goretzka på midtbanen, og så prøver vi at smide en Hakim Ziyech op på offensiv midtbanen. Fordi jeg synes egentlig, at vi har vores sådan lidt hit og miss. Nogle gange så gør han noget godt, andre gange så gør han noget, og jeg tænker, hvad fanden er du gang i? Så vi prøver at smide Hakim Ziyech og giver ham chancen på offensiv midtbanen der. Timo Werner tilbage ude på højre kanten. Hazard som altid på venstre kanten. Og Lukaku ikke mindst også som altid på angriberpladsen. Fornuftigt spil det her. Skal selvfølgelig have den ind til venstre benet. Hvad har Kim Ziyech? Er du dum? Han afslutter den her en forsand der sted. Også super godt taget af Martinez. Den her den smækker vi lige ind i skallen på Lukaku. Det gør vi ikke i stedet for det Timo Werner. Ja tak mand. Gør det til 1-0 her. Indlægget fra Hakim Ziyech. Allerede, han har spillet 5 minutter, eller 6 minutter nu. Han har haft en god afslutning, som skabte det her hjørnespark. Så lægger han den selv lige ind i hovedet på Timo Werner. Nu er det altså vores tur til at score på et hovedstød. Hvor er det lækkert. 1-0 til os. Fantastisk start. Det er godt spillet. Det er så godt spillet. AC, den skal du have fat på, min ven. En Hazard har vi her. Jamen, han skal da bare hen i dybden. Han skal da bare hen i dybden, fordi han vinder åbenbart sprinterduellen. 1-1 mod Emiliano Martinez. En Hazard, mine damer og herrer. Ja, tjak. Det er 2 assist, der kan se nu. Altså, jeg kalder mig Pep Guardiola. Tactical masterclass. Jeg smider ham ind. Det er så godt lavet det der. Ja, det er sådan en aflevering, hvor du tror halvt på den. Altså, du ved måske 2 ud af 10 gange, så går den. Det her, det var en af de 2 gange.
fuldstændig fantastisk løb, han tager os i den, og så er der afslutningen, den er lige så smuk. Så fantastisk. Ah, det er en dårlig, dårlig, dårlig kiring. Come on, hvor er det der sindssygt billede af Aston Villa. Og den der redning, den fejler altså heller ingenting. Den skal vi lige her igen, Liam Bailey. Det er så roligt, han skal reagere, men de flot redning. Ah, okay, det var lidt ambitiøs med den aflevering. Det er måske en lille smule ambitiøs, vil jeg måske også selv mene. Danny Ings, det er godt spillet, og igen. Puha, nu presser de på. Okay, lad os lige stramme op en gang. Kan vi lige nå en sidste afslutning her. Lægger den ind. Til Kante. Det var faktisk, jeg ved ikke hvorfor, jeg prøvede sådan at lægge den sådan ind, helt ind foran. Det blev sådan lidt et cutback, men okay. 2-0 står den altså ved pausen her til os, og vi startede flyvende ud. Altså to mål på det der kvarter eller sådan noget der. Så efter det har Aston Villa haft nogle okay muligheder at spille sig lidt frem. Vi har sådan taget fod i det der speederen. Skal vi nødigt passe? Det skal vi i hvert fald passe på med at gøre. Vi skal nødigt slappe alt for meget af her, fordi så ved vi lige pludselig, at vi får det et enkelt mål, og bum, så går det stærkt. Men 2-0 ved alderen, det er svært at klage over det i hvert fald. Og så har vi kørt. Ja, tjek. Eden Hazard. Hvem har vi inden foran? Vi har Lukaku, så den kommer faktisk ind til ham. Den kommer faktisk ind til ham. Og han får en vanvittig afslutning af sted. Jeg har absolut ingen idé om, hvordan Emiliano Martinez tog den der. Det var fuldstændig vanvittig redning. Kør igen her. Det var så meget ikke dertil. Altså, jeg elsker nogle gange, når du har en helt fri spiller, og en spiller, der står opdækket. Og spillet tænker, du vil nok aldrig være til ham, der står opdækket. Ja, det var ikke det, der var meningen. Goddammit. Anyways, der er spillet 80 minutter, og jeg tænker, ja, hvorfor ikke bare lige få lavet de tre udskiftninger, som vi har. Så lad os gøre det. Tænker, at vi smider en... Der er ikke Kepa. Nej, det gør vi i hvert fald ikke. Lad os smide Rich James ind i stedet for... Det er lige før, han nærmest skal over på venstrebakken her, fordi Spinazzola, han er åbenbart sådan 50 i stedet, eller så der. Han bliver fandme hurtigt træt. Måske vi så lige bytter rundt på Reece James og Kyle Walker, hvis jeg kunne få lov til det. Menuen her er fucking langsom, altså Jesus Christ, sådan der. Så har vi, hvad kunne vi ellers finde på? Nogle af dem, der ikke får så meget spilletid. Kovacic for eksempel. Hvis jeg kunne få lov til igen at gå til højre, sådan der. Det er mega frustrerende det her. Og så sidst, men ikke mindst, jamen, lad os da bare smide en, nej, ved du hvad? Den er faktisk svær. Hvad gør vi her? Jeg smider en Pulisic ind. I stedet for Lukaku. Nej, jeg har en bedre idé. Pulisic, Werner og... Spørgsmålet er, om vi så skulle køre Ziyech herude. Mason Mount ind i midten. Det er bare fordi, Mason Mount får ikke så meget spilletid. Så jeg vil egentlig gerne prøve at give det til ham i stedet for. Det gør vi. Oj, det er lidt heldigt, men vi tager det. Vi tager det. Mason Mount! My fucking guy, Mason Mount. Jeg skulle lige til at vise, om jeg har på ryggen, men jeg kom i tanke om den tråd, jeg havde på tidligere, hvor jeg har Mason Mount bag på. I stedet for, så jeg har John Terry bag på den, altså. Ja, det kan vi ikke bruge så meget. Men det der, det er så fantastisk. Vi lige skiftede med en Kovacic. Vi lige skiftede Kovacic ind. Han laver assist til ham. Vi også lige skiftet ind. Mason Mount. Det er så smukt, det der. Sikke et mål også. Tager den med fint rundt. Og afslutningen, jamen, den sidder jo bare lige, hvor den skal. Og det går folk da, Jesus Christ, det er godt spil. Det er sygt, fordi nogle gange, de havde også en chance tidligere, det var i første halvleg, hvor lige pludselig så er det som, at det bliver en pro-spiller, man møder. Altså den måde, de bare bum, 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 kører hurtigt på. Jeg aner ikke, hvad fanden jeg skulle have gjort der for at forsvare mod den der, men nu kommer jeg til at skippe det. Jeg vil ellers faktisk have set det i langsom gengivelse, men oh well. Jeg synes bare, det er vildt sådan, at lige pludselig så er sådan vildt sådan, hov, lad os score et mål, og så gør de det. Altså det er ret vildt, men ja. Anyways, 3-1 står den her, og jeg tænker, der bliver ført af sådan, ja, hvis vi overhovedet kan nå at få en sidste chance med, det kan vi ikke. Og således bliver jeg ført af, og vi vinder, en controller faldt ned, Jesus Christ, sådan der. Vi vinder altså 3-1 her mod Aston Villa, et fantastisk resultat, lidt nederen, vi kan holde lidt af clean sheet. Også fordi, jeg var faktisk ved at sige, at vores resultater her har lignet sådan lidt, hvordan vi også har klaret det i virkeligheden, Chelsea. Altså, okay, vi tabte Crystal Palace, det er så hvad det er. Men altså 2-0 mod Arsenal vinder vi præcis, som vi også gjorde. Hvad hedder det i virkeligheden? Så spiller vi 2-2 mod Liverpool. Godt nok, det var 1-1 i virkeligheden, men stadigvæk uafgjort. Og så var vi lige ved at slå os den videre 3-0 igen, ligesom vi gjorde i virkeligheden. Så det var lidt sjovt, men det skulle de lige ødelægge sig for Aston Villa. Så ja.
Nice one. Men anyways, vi vinder altså som sagt, vinder 3 der. Vi har fuldstændig styr på dem. Fuldstændig styr på dem. De har nogle okay muligheder, men ikke noget af det helt store. Så virkelig, virkelig tilfredsstillende i hvert fald. Som I kan se, så har vi den næste kamp, som er mod, well, Piemonte Calcio. Eller det vil sige selvfølgelig Juventus. Så ja, jeg kommer ikke til at spille det i den her episode her. Det er simpelthen af den meget simple årsag, at well, vi har spillet 2 kampe, som er det, jeg plejer at gøre, når der er transfervindue. Husk på, der er ikke transfervindue længere. Det vil sige, at i næste episode tænker jeg, at vi begynder enten at spille 3 kampe i episode, eller så gør vi det her med, at jeg spiller 3 kampe, simulerer 3 kampe igen. Jeg finder lige ud af helt præcis, hvad jeg gør. Vi ser på det, men i hvert fald, ja, så bliver det ikke til mere i den her episode her. Så ja, det var altså det. Vi fik lukket transfervinduet. Ikke at der skete noget faktisk overhovedet. Vi fik live med Langsar ud. Let's go. Og ellers, ja, så skete der faktisk ikke noget. Vi spillede 2 kampe. Ubesøjet i begge kampe. Uafgjort mod Liverpool på Anfield. Fantastisk resultat. Isoleret set, men selvfølgelig når man ved, at vi smed sejren i sidste minut lidt nederen. Og så ja, vandt vi så 3-1 mod Aston Villa her til sidst i en sådan relativt dominerende præstation. Så alt taget betragtning, virkelig, virkelig tilfreds. Men ja, andet altså, jeg kan sige selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.